Og så de frækkeste hundkat, og så... Det holder ikke, Søren, det gør det ikke. Men. Nej, og der skal jeg nok lige forklare, de har sikkert regnet ud, at det flyvende kuffertcirkus, det er simpelthen ikke tryllekunstnere. Og det er I fuldstændig ret i. Men tit, når vi kommer ud til byfester og til skolefester og alle den slags ting, så står børnene klar, når vi kommer og råber, nu kommer tryllekunstnerne! Ja, så er vi jo på den, når vi ikke er tryllekunstnere. Men heldigvis, så kender vi en rigtig tryllekunstner, som ikke bare er tryllekunstner, men også sådan en slags tryllekunstner, som sælger trylleting til andre tryllekunstnere. Han bor i en lille by, der hedder Horsens, og der skal han bo i de næste 4 måneder. Eller det er lige... Jeg var lige ved at gå galt der. Nu er der bare det med det, mine damer og herrer. Jeg må ikke trylle med kaniner, for jeg har noget, der hedder fjerkræallergi. Og derfor så sagde ham tryllekunstneren dernede i Horsens, han sagde, så skulle du bare til at trylle en terning væk nede i din hat. En terning, sagde jeg. Det går nok ikke så godt. Nogle gange står der 200-300 mennesker og kigger, og man står midt med en terning op på scenen. Og hvis det er sådan, så var det bare det ved det. Mine damer og herrer, så sagde han noget, som jeg ved ikke, om I kender det her nede i Hobro. Jeg kendte det ikke i forvejen. De fleste af os kender et spil, der hedder Ludo, men der findes en særlig slags Ludo, der hedder gulvludo. Kender I det? Så spiller man med sådan nogle store brikker her, og så spiller man med en helt særlig gulvludo-terning, som ser sådan her ud, mine damer og herrer. Det er ikke for sjovt at blive slået hjem, når man spiller gulvludo. Når man skal trylle sin gulvludo-terning væk, så gør man det, man knalder den hårdt ned i hatten her en gang, drejer hatten en omgang rundt sådan her, holder hånden med vidt strakte fingre henover, og så siger man hokus pokus, væk, væk, væk. Hokus pokus, væk, væk, væk. Så er terningen forsvundet ned fra hatten af. Måske går der lidt længere tid. Ham nede i Horsens. Han var ret god til at sælge sine ting. Først så købte jeg den der hat af ham, den var dyr. Så købte jeg den der terning af ham, den var endnu dyrere. Da jeg købte og betalte begge dele, og pengene lå i hans kasseapparat. Ved I, hvad han sagde? Så sagde han, det kan godt være, at det ikke virker. Måske skulle du også til at købe dig en terning-tryl-væk-kasse. En terning-tryl-væk-kasse. Så var jeg jo nødt til at købe den også. Det var sjovt nok noget af det dyreste, der overhovedet var i hele hans butik. Ja, den har en låge her. Om på den anden side, der har den en låge her. Og en låge her, så man kan kigge hele den lige vej igennem. Mine damer og herrer. Når man skal trylle sin gulvludo-terning væk, så lukker man her. Så vender man den om og lukker her. Og så går man simpelthen hen, og så snupper man lige terningen, putter den ind i kassen her, sådan her. Og så lukker man her. Så er det altså utrolig nemt at trylle den væk, mine damer og herrer. Det er da ikke, så du kan ikke. Den anden. Det kunne man godt tro, den var. Men der er den heller ikke. Ja, hvad så? Ja, okay, går du også i skole? Okay, vi åbner den begge to, mine damer og herrer. Det er ikke noget problem. Den er der ikke. De andre to. Hvad er det, de andre to også? Hvad så? Ja, nu kunne man så godt høre, det var et skolebarn. Men man kan også godt høre, at det er et skolebarn, der stadigvæk ikke er helt færdig med at gå i skole endnu. Fordi når man når til, mine damer og herrer, det der hedder 8. klasse, så når man til det, der hedder kompromis. Og et kompromis mellem de 4, I vil have åbent, og de 2, jeg vil have åbent, det er 3. Så jeg åbner en her, og så åbner jeg en her, og sådan her, der. Og så åbner jeg den der. Ja, nu skal du åbne den anden. Alle 4 på én gang. Prøv lige at høre her, det vil I fortryde. Skal jeg åbne alle 4? Ja! Så jeg tager selv ud om det, mine damer og herrer. Tada! Den er jo væk. Det er jo en terning, tryl væk, kasse, ikke også? Hvad? Jeg forstår ikke det der. Optræder jo også i Hadsund i morgen. Ja. Og der havde jeg da egentlig tænkt mig, at vi skulle have lavet det her nummer, Jørgen. Ja. Ja, så ved jeg ikke, om vi kan nå at få fat i en terning dernede. Nå, det er først. Ej, ved du hvad, Jørgen? Prøv lige at se. Den er hernede i hatten igen. Den er tryllet over i hatten. Det er altså godt mange af tryllekunstnere. Det lærer vi jo aldrig at finde ud af.
du.